Hvad skal vi bare drikke den Vi skal færdig? bare den. Jamen, vi kan bare tømme. Det er måske også lige offensivt nok. Siger du heller op? Det kan du da ikke. Ej, det var sådan noget frygteligt noget, Maria. Og så fylde glasset. Ja. Det skal du lige huske næste gang, jeg bare per automatik kommer til at hælde glasset færdigt. Og så du skal bare kigge viske? mærke på mig. Stop. Gå i hjørnet. Ja. Nej, stop. Den kan jeg sgu godt lide. Men jeg kan også godt, altså, den er ikke så sød, så jeg tænker, den vil sådan afskrække folk, der er til meget lyse øl. Ej, det har du nok ret i. Det har du ret i. Den kan noget. Ja, Ja. organic. Den er, sådan oven i købet, det slår os først nu. Jeg er ikke vant til Det er det, der gør det hele. En økologisk chokolade stout. Ja. Det er det nye sorte, som man siger. Men altså, man kan godt starte morgen. Jeg kan godt lide den her. Er der flere? Hvor mange er der i en gas? Tror du, vi kan få drengen til at lave et godt bud på den? Ja, måske. Så resten af verden også kan få lov til Ja. det? Eller Jeg måske synes bare, vi faktisk- kan bare starte med Ja, Nykøbing. vi går først lokalt, Ja, og så må vi og se, så om vi kan brede det. nationalt, Ja. og så... Ja. Og så gør vi det sådan hver onsdag, så ikke vi får et problem. Det er ikke sådan noget mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Ja, jeg kan jo... Nå. Nå, du kan. Jeg kan godt, jeg skulle til at sige, jeg kan da også godt i morgen. Ja. Åh, kæft, man, jeg er stadig 2 i køen. Nej. Nå, ja. Skål på det. Det er aldrig færdigt. Nej. Vi bunder. Eller resten i Men hovedet. vi har jo ikke tømt flaske. Der er jo stadigvæk en chat Nå, tilbage. da. Det er for tidligt at bunde, når vi ikke engang er på det sidste i flasken. Det kan jeg. Hvad fanden? Det er mange år siden, jeg har været ude at drikke, tror jeg. Klokken halv. Ja, men jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide den. Mm. Det kan jeg faktisk. Mørk og blød. Ligesom Ligesom rød. Hvad fanden? Du sagde også, du skal bare lige lugte til det. Ja. Mærkeligt. Ja. Det er mærkeligt. Nej, jeg tror, jeg er nummer 1 i køen nu. Bare sådan til info, så venter vi på at komme lægen. hjem til lægen. Eller ikke vi. Det er ikke en fælles ting. Så skal vi til Det kan at godt tage sin tid. tid. Nej, du må ikke lægge en noget. halv time. Ja, det er også noget, man kan bruge sin morgen på. Ja, mens man drikker øl. Mens Man man drukner drikker sine øl. sover lidt Ja. og sine aggressioner. Fordrive ventetiden, mens du venter på lægen. Så drik en organic chocolate stout. Yep. Den kan noget. Theas Den gør dig stamp glad. of approval. Ja. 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 Må man overhovedet opfordre til at drukke? Sådan fra morgenstunden af. Altså, man må godt andre tider på dagen. Bare ikke på morgenstunden. Ja. Er det ikke sådan noget klokken 12? Efter 12? Efter Vi 12. skal først se den her video efter 12. Ja. Ja. Vi kan jo så bare lade være med at lægge den op. Ja, ja. Efter 12. Men så kan det jo være, at de er langsomme. Nedtælling. Dyk. Ja, Så, ja, Sådan, kan som, også noget. når nu du ikke har dit klapbræt. ja. Action. Ja, det ønsker jeg mig. Hvis der er nogen, der har et derude, så ønsker vi os et klapbræt. Hedder det egentlig det? Det ved jeg ikke. Men folk, jeg er sikker på, at folk godt ved, hvad man mener, når man siger Klapbræt. klapbræt. Ja. Jeg tager lige en tår mere. Så ikke Okay. står og bliver doven. Så ja, det er det værste. Den der sidste tår. Nu tager jeg bare det sidste. Jeg gider ikke engang spørge. Nå. Altså, men så kunne du bare have taget Ja, det kunne jeg. Du havde fat i flasken først. Ja, man skal så holde sig til, Ja. når man drikker med folk, der ingen hæmninger har. Som ikke var med ude og smage cocktails i går. Var de gode? Smagte de Ja, de var rigtig gode. Det er sådan en døgndruk, det er på nu. Men, altså, man kan lige så godt rejse sig ved det træ, man har ventet. Ej, den smager godt. Ja. Det gør den. Den er heller ikke så tung. Det er ligesom om, nu tog jeg lige en større slurk. Okay. Fordi du havde fået så meget i dit glas. Ja, altså. Jeg tager kun små slurke. Fordi... Ja, men ved du hvad, det var det, jeg skulle til at sige. Nu tog jeg lige en... Jeg er stadig nu er du nummer 1. Ja.
Jeg tog lige en... Jeg er så bange for lige pludselig Ja. starte den. Så drikker vi bare ud og siger tak for i dag. Nej, jeg tog lige en større slurk, og så er det ligesom om, når den kommer bagerst på tungen, så kan jeg bedre fornemme det der Nutella noget, jeg snakkede om. Så det er i virkeligheden bare fordi, man skal chokke den. Ja. Ja, jeg har da gjort det helt forkert, så det kan jeg da også se. Så jeg snakker om, vi godt kan lide den, og så det var vi bare tungen. Nå, Det kan jeg faktisk. ja. Nå, Men når nu er den tom, så kan man lige så godt bare gå i gang med at arbejde. nogle spændende kreative projekter, jeg tror, vi får lavet i dag. Ja, det bliver så godt. Det bliver godt. Vi ses i til jer. Ja. Hej.